Mette Tranborg fra MK Camp. Yes! Den her workout, der arbejder vi med to bolde. Det vil sige, vi skal ligesom kunne koordinere to bolde på én gang. Det gør, at man måske får lidt mere overskud, når man så kommer tilbage til én bold. Fokus er stadig det samme med at kunne orientere sig samtidig med, at man gør det. Det bliver lidt sværere, når man har to bolde. Den første øvelse, det er, at I skal drible synkron. Det vil sige, at boldene rammer jorden på samme tid. Samtidig med, at I laver gadedrengehop derovre af. Så det ser sådan her ud. Og så vidt muligt prøver I at kigge lidt op ad en gang imellem, men bare se, om I kan få boldene til at køre i første omgang. Og I kører det samme på vej tilbage. Skide godt. Næste øvelse, der går vi videre til lidt mere håndboldagtige bevægelser. Det vil sige, det er en form for finte. Så boldene kører stadig synkront. Og så laver I den her bevægelse med benene. Det vil sige, at I kommer kørende sådan her. Ud til siden og så lidt fremad. Ud til siden og lidt fremad. Yes, I kører. Ja, stærkt. Godt, piger. Godt. Næste øvelse. Samme bevægelse med benene. Nu kører boldene asynkron. Det vil sige, at boldene kører sådan her. Samtidig med, at I bevæger jer fremad. Ligesom I gjorde før. Yes, I kører bare. Godt det der. Og som Chris sagde før, så gør det ikke noget at tabe boldene. Det er kun et udtryk for, at man virkelig prøver at presse grænsen lidt. Så I kører bare den samme på vej tilbage. Næste, det er lidt mere forsvarsrelaterede bevægelser. Så boldene kører synkront nu. Så boldene kører her, og så laver I bare sidebevægelser, sådan lidt fremad. Og når I kommer derover, så er det selvfølgelig på vej tilbage, er det baglæns. Yes, I kører. Ja, godt. Yep, og baglæns heroverfra. Godt det der. Sidste øvelse, den bliver lige lidt mere krævende. Det er, at I stiller jer med siden til den vej. Så har I to bolde her, og så skal I have dem til at skifte på vej derover af. Og jeg taber også boldene, så det er svært. Og I kører selvfølgelig modsat side, når I skal på vej tilbage. Ja, I kører bare. Og I kører bare i det tempo, der passer jer. Ja, det er godt. Det var en workout med lidt fokus på at håndtere to bolde på én gang, samtidig med, at man skal prøve at orientere sig opad og prøve at have nogle håndboldrelaterede bevægelser også. De her øvelser, det er noget, du kan lave alle steder, så du kan øve dig rigtig meget derhjemme og blive rigtig god til det. Og så kan du selvfølgelig komme til vores camp og vise, hvor god du er blevet. Vi ses!